velkommen folkens til denne lille underlige underlige serie. Ja, det er episode 1, og hvordan vi fik de her ting, vi spawnede lige ved sådan en landsby, men der var intet specielt, så vi hakkede alt deres bag. Og vi venter lige på Noah, han er white, så. Noah, har du hørt tage nogle flere? Nej, jeg fik, men det er spist. Ikke spis potatosene, vi skal brænde dem. Giv mig alle potatoes. Og mad. Giv mig al maden I har, så deler jeg det op. Ja. Sten på sig. Sten? Ja, der. Sten? Oh my god, du har lige... Jeg har ikke fået noget chip med. Klik I. Og giv mig lige al jeres mad, og al jeres seeds, eller ja. Sygt så. Ja, sand, okay. Øj, hold da kæft. Øj, så deler vi det op. Har I et problem? Det var noget, jeg har. Så, der er 16 gulerødder til alle. Hvor er jeg? Øj, godt, så løber vi. Jeg er på min anden account i dag, så... Og jeg er på min anden account. Jeg kan ikke rigtig se nogen landsbyer eller noget som helst. I fanger mig aldrig! Jeg er black! Black power. Nå, I siger ikke noget, drengen. Jamen, det er for hårdt. What? Jeg kan ikke... Ja, jeg skal også lige spise. Let's wait for each other. Ja, så løber du selv. Jeg venter på Fred. Hvor er du? Nå, Det er ikke en flad verden længere. Vi har rent faktisk brug for det her sand til, hvis vi finder et tempel. Ved du hvad? Screw that. Hvorfor? Jeg synes ikke, vi har fundet noget i lang tid nu. Kan du gå ind i en kaktus eller noget? Jeg fik lyst til at slå dig. Ja, jeg hopper ind i en kaktus. Du hopper hele tiden frem. Og tak for boosten. Nu er jeg booster dig. Jeg er op til final. Du er for langt væk. Tak. Right, TPX. Det er også dig, der skal vente lidt. Screw that. Just TP med det. TP. Kom nu af. Til. Nå ja. Jeg er foran dig. TP. Jeg er foran dig. Ja. Og nu er du herover. Kan du se? Smart, ikke? Jeg er forrest nu. Bare TP, dreng. Ja. Mega. Nej, hallo. Okay, dreng. Jeg har en bedre idé. Alle sammen kom herhen. Ja, det er fordi, du skriver det forkert, Frederik. Kom nu bare herhen. Kom nu. Oh my god, Frederik. Og vi alle sammen løber en vej. Jeg løber den her vej. Så løber du herover nu, og så løber du derover, Frederik. Og så bare sige, hvis man har fundet noget. Hvor mange guldrødder har I tilbage? Jeg har 11. Du har jo også selv det, du potatoes. Jamen, jeg spiser ikke potatoes. Jeg har også kun 9. Og jeg filmer... Jeg har ikke Optifine på, så jeg har... Ja, lidt over 20 fps. Jeg er lidt kedeligt og bare... Ja, jeg... Frederik har fundet det! Nice, Fred! Og jeg bare blive ved. Vent lige, der er ikke set ham endnu. Nej, netop. Hvis det er den gamle landsby. Tænk. Ja, nej, bror, mig og Frederik ødelagde alt. Undersøg det lige hurtigt. Undersøg landsbyd, før jeg vil TP'er. Ja, for se, jeg har landsbyd. Nej. Ja. Du fandt den. Og så beder jeg til noget. Bare ikke TP mig til. Vent lige, Frederik. Jeg skal åbne den, så bare åbne den nu. Okay. Iron er der. Øj, nice nok. Jeg vil gerne have... Wow, lag. Undskyld, jeg prøver at mine kisten. Hvad er sko? Bare behold det. Jeg har ikke brug for noget. Hvor er du for sko? Jeg er hardcore. God, vi har ikke nogen pickaxe. Vi har ikke nogen pickaxe.
Nu vil vi hellere være dejligt, hvis man fik en pickaxe. Jamen, det var jeg sagde, vi skulle have bonuskist. Hakfang, ja. You know that. Jeg tænker lidt, vi skal først finde et hjem, når vi sådan får saplings. Er vi enige om det? Og når det bliver nat, så følges vi. Så er vi rimelig meget wrecked. Hyggelig potato! Hey, hvad er der straights? Papir. Holy moly, det her det er godt nok en af de største af dem, jeg har nogensinde set. Største af dem hvad? Vi kan finde et tempel eller noget snart. Efter templer kan vi få gode ting, nemlig. Ja. Måske en pickaxe. Vi ved den eneste måde på at komme i netter på, er vi i flad verden. Få obsidian i landsbyer. Og flint. Nej. Er der nogen steder, hvor der er det her? Men jeg er glad for, at du sagde, at jeg skulle løbe den her vej. Jeg tror, der er krus om jorden. Eller er der kun kobbel, eller ja, jeg ved det ikke. Jeg løber stadigvæk derovre, det er godt. Bøger! Jeg har gjort sådan, man godt kan mine. Der er der en brønd? Nice. Hvor mange gulerødder har du? Du har et stack. Jeg har en stack potatoes. Altså, skal jeg lige gå hen til brønden? Det kan du godt. Hvad er der godt ved brønden? Det måske, ja. Hvad? Det betyder, at der måske er en landsby nær ham. Drengen, vil I vide, hvad jeg lige kommer til tanke om nu? Vi skyper ikke, så det kan godt være, at jeg slider rimelig dårligt. Skal vi så ikke bare lige hurtigt skype? Okay. Jeg ved virkelig ikke, om jeg kommer rigtig vej nu. Er det okay at se Per Nord? Ja. Hvor skal vi få den iron boots? Det vil jeg gå ned. Hvor er iron boots? Så løber jeg den anden vej. Frederik går den samme vej som Nora næsten. Det er her hvor vej skilles. En landsby! Oh my god. Dit hoved er omvendt ved mig. Lige før. Men nu får Nora smid. Ja, så får jeg den næste. Der er en smid. Oh god, vi har hentet våben. Skelet efter! Den er lige for det her skelet. Jeg håber, vi får noget våben. Det kunne så være. Jamen, jeg tager det ikke. Jeg vil bare se, hvad der er inde. En hakke, der er 2 hakker. Nice. Og brød. Jeg tog den ene. Nej. Jeg har 5 iron. Nora, du tager brødet. Okay, så kan vi... god, dreng, jeg står. Vi miner dem for dig, Frederik. Nej. Creeper, shoot. Oh my god. Jeg kan ikke helt huske, hvad man får uldbrød. Oh my god, hvor mange iron ingots. Finder en sticky. Skulle være luksus. Nora, skal jeg lige holde ingotsene? Ja. Det er ikke dine. Nej, vi deler jo alt. Når jeg er bag dig. Ja. Okay, vi har 6 ingots i alt. Nice. Ja, okay. Noget siger mig, at vi skulle blive her indtil natten er over. Ja. Er der nogen, der ved, hvor lang tid vi har optaget? Nej. Det er lige meget. Pickaxe? Nej, hvor jeg filmer kun et kvarter. Jeg har lige lukket en zombie ind i... Var du ond? Var du ond? Er der zombie? Nej, skynd dig! Zombie! Jeg er nødt til at gå. Altså, jeg har ikke sådan meget liv. Frederik bag dig! Det var mig. Jeg har kun 4 liv. Ja, jeg slår mig. Fedt, ikke spis dem. Boy, jeg har jo... Så tænker jeg lidt, at mig og Nora, vi kunne mine. Det er sådan på grund af men jeg tror altså ikke, der er caves. Man kan kun straight mine, skal I lige vide, så... Jeg er over 30 fps. Jeg hader alt for meget... Nora. Træd! Nej! Nora! Jeg må være død, hvis jeg havde hængt fast i sanden, mand. Jeg tror altså kun, der er sand. Okay, der er egentlig rimelig mange. Nej, Nora, jeg har gjort sådan, at der er kobbel. Ja.
Ej, hvad er hans fag? Ja, 19. Shit! De faldt bare ned i hullet lige pludselig. Lad være med at bande. Det er rimeligt. Hvornår kommer vi ned til sandstone? Nej. Er der nogen, der har nogle blokke? Hårde blok? Ja, men det er nok for mørkt til dem, så... Jamen, nu er det lige meget, jeg mangler bare direkte ned. Ikke hop ned, Noah, så dør du. Shoot! Noah, han havde en hård blok. Hvad? Han havde en hård blok. Noget siger mig, at jeg har gjort noget forkert. Jeg tror, jeg har gjort sådan, at der er 53. Cave? Monster spawner! Tjek chestene! TP! Nu er du, wow. Nu er døde du. TP, Frederik, TP. Jeg tager for sin mor. Ja, tag lige nu. Nej, det gør du ikke. Det er shoot! Ja. Dreng, skal jeg bare mine spawneren? Det er bare mig. Hvor er det? Det er en ting. Dreng, jeg dør. Dreng. TP, dreng, jeg dør. Dreng. Men jeg har ikke den anden. Min sko. Den har jeg kastet. Hallo, jeg har... Jeg overlevede. Uha. Ej, dreng, jeg er mega ked af det nu. Hallo, har du skrevet? Nå ja, det er rigtigt. Kom, dreng. Nu har hak træet. Alle sammen. Jamen, alle sammen hak træ. Nu har hak træ. Nu har Frederik, giver mig lige hurtigt. Giv mig 3 engelsk. Nej, vi skal spare på jern, synes jeg. Giv mig de 3, Frederik, please. Jamen, jeg giver dig en egen pickaxe. Her er der en pickaxe, og jeg laver også lige jernsværd til os alle. Ja, det havde jeg også tænkt mig nemlig. Men nu har vi bare ikke så meget. Jeg føler mig så dum, fordi jeg har gjort sådan, at der er mega meget sandstone og ikke kobbel. Så der, oh my god, så vi kan ikke finde blokke. Kan vi ikke? Jo, vi kan, men så skal vi meget længere ned. Men jeg giver mig lige en... Her er et jernsværd. Er der lava her? Jeg skal have endnu en pickaxe. Jeg får sten. Ja, så Noah han er i de få lag. Oh my god, jeg er low. Okay, vi har kun 4 iron ingots nu. Okay, så har du lavet en økse. Hvorfor har du lavet 2 Nå, det bruger i min pickaxe næsten i stykker, hvor jeg har været nødt til at slås med den. Hak railsene! Jeg ved ikke hvorfor, jeg vil bare gerne have rails. Noah, kan du ikke være en... Jo, Noah. Jamen, jeg har lavet tools til Noah. Kan du være en skat og finde noget kul? Jeg har noget kul. Har du? Jeg er i gang med mig. Nice. Jeg faldt i dit hul. Og en anden vej, Armin. Noah, giv mig lige hurtigt. Frederik, kan du ikke hakke træ, så redder du os. Det var godt. Kan du lige... Så kan du hakke kullet, så vil jeg udfordre. Noah havde du ikke også nogle andre ingots på dig? Nej, den gav jeg aldrig. Redstone, nice. Altså, jeg har en del med på mig. Nej, never mind, dreng. Jeg har gjort sådan, der er mange lag stone. Det er for guld. Guys. Det er for guld. Good. Så vil jeg gold apples. Jeg vil hellere spare på guld indtil videre. Bare indtil vi får nok guld til flere golden apples, synes jeg. Noah. Nej, Noah, prøv lige. Noah. Hvad laver du? Jeg skal. Jamen, Noah, prøv lige vent, Noah. Mine lige ud her. Nej, det kunne være dejligt, hvis vi finder noget jern, fordi så kan vi have en Jamen, jeg har 4 jern. Kan du ikke lave en træøkse, bror? Vi har kun 4 jern tilbage. Redstone igen. Og vi kan ikke give nogle pakker. Jo, 2 sek. Jeg har kun 5 kul. Og jeg har kun 4 sticks. Altså, jeg har Nå, eller... Jeg har 15 kul på mig. Kul. Men vi mangler sticks.
Frederik. 3 våder. Nej, jeg har lavet det. Her, Frederik. Nej, her. Nora. Det var alt det kul, jeg kunne lave. Det var alle de torches, jeg kunne lave. Jeg tænkte først lidt snart på, om vi skulle hakke alt, og så mine. Ja, netop. Det havde jeg også tænkt mig, men så faldt jeg ned i Noras hul, jo. Så jeg er så Skrådskræk TP Exol. Kom, lad os sagt noget 3. Frederik, giv mig... Okay, du holder en træøkse. Fint ord. Frederik, giv mig det stik, ja. Hvor så kan jeg lave stenøkser. Hvor er crafting tablen? Den er længere op. Den bagved. Den er heroppe. Jeg har fundet den. Jeg laver også en stenøkse til dig. Hvor nu kan vi lave stentools. Har du sten? Ja. Og der. Jeg har alt muligt B på mig. Så giver du mig træøksen. Så mange seeds har vi heller ikke brug for. Der kan vi bruge... vi er inde, bygger vi et hus, eller finder vi en landsby og bor inde i en af husene? Jeg kunne godt tænke mig at bygge et hus. Min hakke har næsten ikke mere. Ja, vi har ikke brug for zombiekød. Jeg har ikke brugt min hakke, jeg har kun brugt økse. Min hakke er også næsten i stykker. Skal jeg gå en stenhakke? Jamen så lad være med at bruge resten af en jernhakke. Nej, når jeg har en hel... Jeg har 35 stykker 3. 35 stykker 3? Hold det shift. Og det siger jeg hele tiden shift. Nå. Skal jeg bare videre, eller hvad skal jeg? Ja, jeg har fundet noget Cobspawner. Igen? Oh god! Den anden var, hvad hedder det, en skelet. Oh my god, skrevet i Cobspin. Der er mega meget i Cobspin. Jeg er level 10. Hvad er I? Jeg er level 4. Hvad? Jeg er level 4. Jeg er level 4. Dreng, jeg synes altså, vi skal Skype-bryde de her, ellers så ikke høre jer, tror jeg. Nej, jeg ikke. Kom! Frederik, hvor meget træ har du? Jeg har 42. 42? Nice, nok. Hvad siger tiden? Jamen, jeg synes, vi skal ende den her. Så... Vent. Vi er ikke engang online. Du er ikke engang. Online? Nej, jeg er lukket ud. Så vi skal... Undskyld, at I ikke kunne høre dem i den her episode, men det kan I næste. Lover jeg. Det lover jeg. Nå, nu har vi ikke mere kul. Jeg har ikke... Dreng. Okay. Nå, hvis I nåede episoden... Creeper. Hvis I nåede... Oh my god, endnu en Cobspawner. Hvis I nåede episoden, så vær sød og subscribe og like. Ej, lad være, Frederik. Det betyder rigtig meget for os. Og jeg... Subscribe, hvis I rigtig godt kan lide vores videoer. Ja, det siger jeg altid. Okay, altså drenge, jeg er Ja. Puha. Ej. Oh my god, jeg tror jeg har fundet en zombie spawner, dreng. Det ser vi i næste episode. Okay, jeg dør. Okay, Det ser vi i næste episode. Okay, see you later, alligator.